Opgave 2. Fysik C-niveau. Den planet, der har den mest cirkulære bevægelse omkring jorden, det er Mars. Den har en, som ses her på billedet, fuldstændig rund form. Den, der har den mindst cirkulære, det er Pluto. Den er meget ujævn, som ses her rundt omkring. Den starter langt ude, kører meget langt ind om solen og kører langt ud igen. Der er stor forskel på kometer og på planeter. Kometer, de kører helt ind mod solen og langt ud, hvor langt de fleste og deres excentriske er på 0,8, hvor at alle planeter, de kører hele vejen rundt om solen, i stedet for næsten helt ind til, hvor den, der kommer tættest på, er Pluto, og den, der kommer længst fra, er Venus, og derefter Mars. Tidsmåling er også noget forskellig. Så skal vi lige have sat den til 3. Og skal have sat den op på 4 her. Sådan. Her hvor vi har længst fra, er herhenne på denne side af, hvor vi har 4 cm til solen. På den anden side her 4,5 cm fra solen, og den længste side har vi 5. Og længere nede her har vi målingen heroppe, hvor vi har 1 cm, og hvis vi trykker videre her, så kan vi se, at i den lange periode har vi 1,2 cm, hvor vi i den korte periode har langt længere. Her ser vi, at vi har 1,5 cm. Det vil sige, at når jorden er tættest på, har den et drejepunkt, der hedder 3, og hvor den er længst fra, har den et drejepunkt, der er 4. Det vil sige, at Keplingers lov 2 holder ikke på jorden.